problem i vores demokrati, når ytringsfrihed kun bliver brugt til at gøre udsagn mere ekstreme, mere hadefulde, mere ensidige, mere totalitære. Vi er gamle mennesker, som finder det uanstændigt, som vi bærer os ad over for asylansøgere. Vi er med til demonstrationen for plads til mangfoldighed i Odense, Danmark og Europa. Vi har jo siden december set, at der har været en del islamofobe rundt om i Europa og i Danmark, som har stillet sig op og vil fylde gaderne, sagde de. Vi står her i dag lidt af samme grund, og at det lige blev i dag var faktisk også fordi, at der var nogle højreorienterede, som ville lave noget. De kunne så stille med 4 mennesker, og så nedlagde de så deres aktion. Det var godt at se, at vi er mange flere, der mener noget andet. En lørdag eftermiddag i februar har omkring 100 fynboer, trods den grå kulde i Odense Centrum, for at tage afstand til de grupper af højreorienterede, der med inspiration fra Tyskland har forsøgt at arrangere antimuslimske manifestationer i flere danske byer. Racismefri by, Odense for mangfoldighed. Har vi et problem med racisme i Odense? Vi har et problem med racisme i hele det danske samfund. I Odense har vi været heldige og ikke haft nogen direkte højreekstreme bevægelser, som der har stået stærkt. Men med den systematiske racisme rettet mod asylansøgere og mod folk med en anden herkomst generelt er et problem. Måske havde jeg en tanke om, at Auschwitz på en eller anden måde var aflejret af den vesteuropæiske civilisation, så vi aldrig nogensinde ville gentage barbariet fra 30'erne af. Men så lige pludselig så skete det i Jugoslavien, og det rystede mig simpelthen. Og det var et folk, som jeg før havde været nede, bare sådan en almindelig feriegæst. Og jeg altid, det var en af de østlande, jeg vidste, det mindede så meget om danskerne, og derfor chokerede det mig endnu mere, at de lige pludselig begyndte at på den anden koncentrationslejr voldtage hinanden og slå hinanden ihjel. Hvad sker der så? Hvad er det for nogle mekanismer, der sker, når man lige pludselig kan blive sådan? Demonstrationen i Odense Centrum lørdag den 7. februar var arrangeret af netværket Racismefri By Odense for Mangfoldighed, der med egne ord vil opfordre til at markere flertallets modstand mod højere ekstremisme og racisme. Man kan lige så godt bruge en lørdag formiddag på at støtte et godt formål, som jeg i stedet for vil sidde derhjemme og debattere på nettet om. Og så er det bedre at komme ud og vise her, at man mener, at man skal undgå racisme og den, det fremmedhed, der er på vej frem i øjeblikket. Jeg synes, at der er racisme i Danmark. Jamen, det er det da. Altså, i daglig tale om dem og os og de muslimer eller dem fra Afrika. Altså, hvis ikke man bliver ved at stå fast, synes jeg, altså det breder sig sådan lige så stille. Vi er min datter blandt andet og min arbejdsplads møder den der grimme racisme ting der, og ikke kun også på homoseksuelle folk, der ikke er ligesom de andre. Og det vil jeg simpelthen ikke finde mig i. Fordi det er også mit land og min by, og vi skal være her alle sammen. Jeg har mødt også med nogen, som er racistiske tanker. Altså det der sker måske ikke så meget, men altså, vi ved godt, der er racisme. Vi har mange religiøse parallelsamfund i Danmark. Forskellen her er, at det er nemmere at få, måske nemmere at få øje på muslimen, end det er at få øje på Jehovas vidner, eller de religiøse grupper på hvad hedder det, Vestkysten, hvor Indre Missionen eksisterer. Sådan nogle ting. Vi har en by i Jylland, hvor at et homoseksuelt par bliver dagligt bliver chikaneret, fordi at de har valgt, eller de har den livsstil, de har. Så, og det er altså ikke muslimer, der gør det. Det er kristne, der gør det. Så de religiøse parallelsamfund eksisterer.
Det vi skal have fokus på, det er, at det enkelte menneske, der bliver udsat for diskrimination, fordi at de har enten valgt anderledes, eller fordi de kommer et andet sted fra. Og det er det, der er vigtigt, at vi skaber et sted, et rum for mangfoldighed. Mangfoldighed giver glæde og inspiration, giver anledning til nye tanker. Det kan synes som om fremmedfrygt, fremmedhed, måske racisme, har gode vækstbetingelser i dagens Danmark. Og et spørgsmål, der presser på, er ikke kun, hvor det kommer fra, men også, hvad der nærer det og vedligeholder det, i en tid, hvor det ikke kun er noget, der trives i folkedybet, men også på Christiansborg, hvor landets tre største partier ikke kun er enige om en stram indvandrings- og asylpolitik, men også om en generel hård retorik overfor især muslimske indvandrere. Altså, vi har behov for en folkelig bevægelse, der stiller sig imod, fordi at det, man kan se, det er, at før Dansk Folkeparti, der grinede man jo i høj grad af Fremskridtspartiet og de andre små racistiske grupper. Men Dansk Folkeparti, ligesom på grund af, at Anders Fogh inviterede dem ind i varmen, har skabt en eller anden konsensus, der gør, at i vores samfund i dag er det ikke længere tabu at sige, jeg er racist. Det var det for bare for 10 år siden, eller faktisk ikke for 10 år siden, for 15 år siden. Tiden går hurtigt efterhånden jo. Og det synes jeg er skræmmende. Men der er behov for en folkebevægelse for, at folk på gaden siger fra, fordi at partierne er med til at skabe råderummet. Dansk Folkeparti har været med til at skabe råderum for de andre højere ekstreme bevægelser i Danmark. Men Dansk Folkeparti har også gjort, at de holdninger, som de havde, dengang de ikke var stuerene, så at sige, ikke også, ikke? Nu trives glimrende i både Socialdemokratiet og Venstre. Jamen, det er jo rigtigt. Og det er det, altså, at fordi at de får en legitimitet under Anders Fogh-regeringen, at man lyttede til dem, at man brugte dem deres stemmer til at... Ja, altså de fik en grænsebom, og vi andre mistede dagpengerettigheder og sådan nogle ting. Altså, at man har legitimeret deres holdninger, har gjort, at nogle folk har følt, at de ikke er ekstreme nok, og så er de blevet mere ekstreme. Samtidig kan man så sige, at Socialdemokratiet har lavet den kæmpe store fejl at tro, at man kunne hente stemmer tilbage fra Dansk Folkeparti på racismepunktet. Men de stemmer, som der har rykket til Dansk Folkeparti, har troet, at det er det nye Socialdemokrati, så de har ingen idéer, nogen planer om at flytte tilbage. Hvad man kan gøre med det, det ved jeg ikke endnu. Okay. Jeg håber, vi finder svaret.